Jeg har sådan et billede med her også, som viser, hvad det er vores systemansvarlige virksomhed, Energinet.dk, her, hvad det er, de skal gøre. Når I skal have vindkraft ind på Færøerne og andre steder, Grønland, små samfund, så det der med at lave prognosen for vinden, det er meget, meget vigtigt. Og der har, det har vi simpelthen arbejdet meget med på universiteterne i Danmark, om at lave nogle værktøjer, som er rigtig, rigtig gode til at lave de her prognoser. Så det er selvfølgelig afhængigt af, om DMI og nogle andre nogen er gode, men vi er faktisk ret gode til at forudsige vindkraften sådan en dag frem i tid. Her kan I se, det var forudsigelsen, planen her, så kan I se, hvor meget det rent faktisk blev produceret, det er den grønne her. Der blev produceret noget mere, end man havde forudset her, og I kan se, det begynder at blæse op her, lige på det her tidspunkt, det var i hvert fald ifølge planen. Så sker der det, her er lige pludselig, så falder al vindkraftproduktionen ud. Det var ikke det samme billede, som det, jeg lige viste før. Det var fra et andet tidspunkt. Men det sker altså en gang imellem. Lige pludselig så har vi ikke mere vind inde i systemet her. Det er noget andet, noget, der skal træde til. Så får man vinden op igen her senere. Så her, i forhold til planen, hvor det skulle blæse op, der mistede vi lige pludselig 2.000 megawatt vind. Så kan I spørge, hvad var det? Holdt det op med at blæse? Nej, det gjorde det ikke. Det, der skete her, det var, at det bare begyndte, ligesom det skulle, begyndte at blæse noget mere. Men det kom bare til at blæse endnu mere, sådan at ved 25 mega per sekund, der lukker møllerne af sikkerhedsmæssige grunde. Så alle møllerne, de stod af her og for at beskytte sig selv, og så var det så, at vi mistede 2.000 megawatt. Det, der skete i virkeligheden i det her system, det var, at på det her tidspunkt her, der, hvor vi kunne dække vores eget forbrug i Jylland Fyn med de der 2.000 megawatt her, der eksporterede vi 2.000 megawatt til Norge, og på det her tidspunkt her, der havde vi stoppet vores eksport af strøm til Norge. Så vi bruger rent faktisk vandkraft. Så vi bruger det ikke som, og nordmændene, de pumper det ikke op, men de gør det der med, at de lukker for vand, når det er sådan, at vi har for meget vind inde i vores system. Og så gemmer de vandkraften i deres magasin. Så hvis vi snakker om det der med 20% i det danske system her, så er det så meget her, der ikke regulerbar vind. Det er alt det, der kører rundt her. Og så har vi noget regulerbar noget her, hvor vi kan dreje på. Og det skal vi så få til at samlet set og køre efter den her kurve her. Hvis det er sådan, at vi snakker om, at det er 5% i det nordeuropæiske system, så fylder det jo ikke ret meget det der vind, der kommer ind her i forhold til den der store regulerbare enhed, vi har. Så det er et helt andet system, hvis vi snakker om, at det er det nordeuropæiske system, vi samspiller vinden med. Det, som var en af mine konklusioner her, det var, at de der beregninger, I laver heroppe på Færøerne, hvor I går rigtig i detaljer og analyserer ting, dem synes jeg er rigtig gode. De er meget vigtige at lave, blive endelig ved med det. Fordi vi har sådan mere erstattet det her med, at man skal have de rigtige holdninger, og så lave nogle forenklede powerpoints. Men grunden til, at det kan lykkes også at gøre det, det er jo, at vi hænger sammen med vores rigtig gode naboer, både Norge, Sverige og Tyskland. Ellers så vil det være lidt risikofyldt at køre den her strategi. En anden ting, jeg sagde, det er det der med at være meget, meget optimistisk med hensyn til, hvad der er muligt. Jeg var selv med i den her analyse. IDA, det er Ingeniørforeningen i Danmark. Vi lavede sådan en plan, som viste, at vi kunne lave det hele om til vind her, og sol, og lidt bølgekraft, og så kom der noget biomasse ind her, sådan at vi ikke havde hverken olie, naturgas eller kul tilbage. Det var muligt, og vi lavede også nogle beregninger af økonomien, som viste, at det jo faktisk var billigere end det, som var referencen. Og det er jo et rigtig godt signal, og politikerne, de synes jo, det er rigtig dejligt, fordi at de kan få sig sådan et fint system, som de gerne vil have der, og det koster ikke noget. Men faktum er, at der i det her, der ligger der en hel masse besparelser inden, som reducerer brændselsforbruget, og de besparelser, dem har man fået helt gratis. Det koster ikke noget at lave de besparelser. Det er bare fordi folk, de skal opføre sig ordentligt og vælge de rigtige løsninger. Så jeg synes, at man ved hjælp af de her, som vi laver,
de her fine beregninger her, der giver vi ikke politikerne det der signal om, at det her, det koster faktisk noget. Altså, så de sidder, og så siger de, okay, vi behøver ikke at gøre noget, fordi det koster ikke noget. Det må aktørerne selv finde ud af at lave det her så. Og det, der tror jeg, vi skyder os selv i foden, når vi er så optimistiske, når vi laver beregningerne. Så jeg synes, og det vil jeg advare mod, når I skal til at for alvor begynde at regne her på Færøerne og Grønland og andre steder, så synes jeg, at man skal ikke være alt for optimistisk. Og man skal virkelig lægge de der trusler og muligheder frem, som de er. Og så skal man prøve på at finde ud af at gøre noget ved det. Det betyder jo ikke, at man ikke skal gøre noget. Altså, jeg synes, at man skal lave rigtig, rigtig mange gode forsøg og afprøve noget. Og hvis der er nogen, der er noget drive i, nogle aktører, som virkelig synes, at de har den rigtige løsning, så skal man hjælpe dem undervejs. Men jeg synes, det er farligt at gå og lave rigtig, rigtig mange, sådan implementere noget i rigtig, rigtig stor skala, inden at man har fundet ud af, om økonomien holder. Så kommer jeg ind på det her, som er de aktuelle ting, som man arbejder på i Danmark. Der er helt sikkert, så vil vi se i dag en plan, der kommer, som vil sige, at vi skal have meget mere vind ind i systemet. Og når vi snakker vind i Danmark, så snakker vi havmøller. Vi tænker også rigtig meget stadigvæk på at få biomasse ind i systemet. Og det gør vi ved at få dem ind på vores kraftværker, sådan at de erstatter kullen og gassen. Varmepumper, som vi også har snakket om her i formiddag, det er også en rigtig vigtig ting for os, fordi det der med at kombinere el og varme, det er en god ting, når man vil indregulere vedvarende energi. Så fleksible varmepumper. Men det er ikke bare varmepumper, vi snakker om her. Vi snakker fleksible varmepumper. Det er sådan nogle, som kan styres afhængig af, hvordan situationen er i elsystemet. Så kan vi godt lide varmelagring. Så snakker vi igen elbiler, og der snakker vi også intelligent ladning af de der elbiler. Og så noget af det allervigtigste, det er energibesparelse. Altså man kan jo sige, at nogle af alle de her ting her, hvor man erstatter noget og laver om på noget. Det, hvis man får et nyt scenarie, hvor tingene de kommer til at se helt anderledes ud, en helt ny fremtid, vi kigger ind i, så kan det godt være, at noget af det her det er nogle dårlige investeringer, man har lavet. Men den her investering her, i at lave energibesparelser og effektivisere vores forbrugssystem, det er altid godt. Og der er virkelig noget at hente der. Så det er helt sikkert, at det skal man gøre noget ved. Og det kan godt være, at politikerne alligevel sådan skal nogle gange sige, okay, at for at forberede befolkningen på, at der kommer nogle stigende priser i fremtiden, så kunne det måske være en god idé at sætte nogle afgifter ind, sådan at vi allerede nu begynder at dreje forbruget og få de der nye forbrugsting ind. Det tror jeg kunne være det er ikke en dårlig løsning. Her klokken 10 i dag, der har Klimakommissionen, de har offentliggjort deres rapport, som vil vise, hvordan Danmark bliver fossilfrit, et fossilfrit samfund. Den tror jeg, I kan hente på deres hjemmeside, Energistyrelsens hjemmeside. 3 minutter. Det passer meget fint. Vi er tæt på at være tilbage i konklusionen. Jeg sagde også i konklusionen noget om, at I skulle observere det, der foregår på Bornholm. Fordi at i Danmark, der leder vi jo også efter sådan nogle systemer, hvor vi sådan kan øve os lidt på, hvordan fremtiden kommer til at se ud. Og der har vi sådan udset os Bornholm som et sted, som kunne være interessant at afprøve ting på. Bornholm har den fordel i forhold til Færøerne, at der er en rigtig god, stærk forbindelse til Sverige her. Så de er ikke afhængige af deres egen forsyning her. De, som ellers med det der kraftværk, der ligger derovre, ligner det, som er på Færøerne. Men man kan godt lege det der med, hvis nu man ikke havde den her forbindelse til Sverige, hvordan ville det så se ud? I øjeblikket er det sådan, at når den der forbindelse til Sverige den er ude af drift her,
så bliver møllerne nødt til at lukke ned af sikkerhedsmæssige grunde for, at man kan stabilisere det her system. Så for at undgå det, så bliver man jo nødt til at have nogle andre signaler fra møllerne ind, og noget andet noget, der kan regulere. Og der er tanken at få både lave noget mere fleksibelt forbrug derovre på Bornholm, og også at få elsystemet udbygget sådan, at det selv kan være med til at lave den her regulering. Så der er et stort EU-projekt, som er støttet med rigtig mange millioner euros. Så det vil jeg også anbefale, at I lige kigger lidt til Bornholm. Så jeg slutter igen med lige at sige, hold fast i og blive ved med at lave den her diskussion. Det kan godt være, I synes. Altså jeg har siddet som elselskab der i starten af 90'erne, og måske nok synes, at det var lidt irriterende med alle de der, som ville noget andet, end vi ville. Men jeg vil sige, at det er altså rigtig, rigtig sundt at have en debat. Så vær glad for, at der er nogen, der udfordrer. Det mener jeg, det er rigtig godt. Men også igen hold fast på, at det her det er et teknisk system. Det betyder rigtig meget for os samfundsmæssigt, og det er det, der gør det spændende at arbejde inden for den her branche, fordi det er et meget vigtigt produkt, vi udvikler på. Men hold fast i, at det her det skal stadigvæk være sådan, at vi snakker teknisk. Og så er det der med, at det koster altså noget. Man skal være villig til at gøre noget her af hensyn til, og det skal være nogen, der er tør gøre det. Og så det der, det er det, jeg kommer til at snakke om i morgen, det der med, at vi skal i stedet for at snakke el, så skal vi snakke energi. Og så læg mærke til det der system, der er på Bornholm, eller kommer på Bornholm. Tak for ordet.